kommer op nu. Det er rigtig godt. Ja, og jeg kan jo slet ikke snakke om min barndom uden... Ja, for det første bliver jeg rørt, og for det andet, så er mine forældre jo stærkt inde i billedet, fordi de var ret usædvanlige, synes jeg selvfølgelig. Det synes alle børn måske om deres forældre. Min far var præst, og det prægede ham jo og vores hjem meget. Han var en fattig præstesøn, der kom fra Vestjylland, og han havde haft den sorg, at han mistede sin mor, da han var 5 år. Og det tror jeg har påvirket meget af hans offentlige fremtræden også. Og da han var 11, og de var 6 børn, som hun døde fra, og så var han moderløs nogle år hos sin far med sine søskende, og så kom han til København, da han var 11 år, og skulle læse, og han skulle være præst, det har de altid været. Og der tror jeg, han gik og var ensom, og så kommer han ind i et miljø, som i grunden er ham ret ukendt. Han bliver optaget af det der ungdomsliv, der er i København, blandt andet en ungdomsforening, en kristelig forening for unge mænd, KFUM, hvor han er med en hel masse drenge, og de har det sjovt, og de dyrker sport, og de synger og sådan noget. Men den følelse af, at man skal være sammen med andre, er unge i det hele taget, mest af alt unge mænd, skal have en fremtid, det kom til at præge hele hans liv. Min mor var noget helt andet. Hun var datter af en stor bonde over i Østjylland. Og hun mistede også en af sine forældre. Hendes far døde, da hun var 15 år. Og hendes mor var en stor og stærk bondekone, som drev den her store gård og var ret velhavende. Og de to fandt så hinanden, da min far, som var student dengang, kom hjem på ferie. Og så blev de jo venner eller kærester, meget, meget forelskede. Jeg tror faktisk, at det er derfra, han syntes, at kvinder var så pragtfulde, og dem skulle man sætte højt. Og det er den grundoplevelse, tror jeg, han udviklede en tanke om, at man skulle værne om familien, man skulle værne om den ramme, som kan skabes inden for en familie. Og det var hun med på. Og hun havde jo ikke lært noget. Hun havde gået i landsbyskole, og så havde hun været, da hun så skulle være præstekone, det skulle man jo også lære. Så kom hun 2 år på Askov Højskole og fik en slags uddannelse som friskolelærer, eller hvad kan man sige. I hvert fald lærte hun noget og blev lidt belæst, og så blev de gift, og så fik de børn. 9 børn var vi, og det var jo virkelig drabeligt. Og de havde en forestilling om, hvad et hjem kunne være. At det skulle være et sted, hvor der var liv og glade dage, og det var der i hvert fald også. Så jeg var nummer 9, og jeg kom jo allerede ind i, en etableret kreds af mennesker, som stod mig nær. Først og fremmest var der selvfølgelig far, men han var aldrig hjemme, for han var ude og holde foredrag eller rejse. Han var meget anglofil interesseret, ikke i sproget engelsk, men han var meget orienteret mod England og USA og alt det moderne, der kom. Og han var meget samfundsinteresseret. Og han var ikke meget hjemme. Vi så ikke ret meget til ham, men det var ligesom, at hvad han havde sagt, det var vigtigt. Nu skal jeg nævne en ting, som lyder helt skørt. Jeg var også flov over det. Han sagde for eksempel, når han sjældent gang gav os formaninger, han sagde, I må gøre lige, hvad I vil. Bare I er et godt eksempel. Og det er jo en underlig ting at leve op til for et barn. Hvordan? Nå, men når man er så stor en gruppe, og jeg var jo meget lille i forhold til de andre, så var der jo allerede etableret og dannet en form for, kultur eller en måde at leve på. Og den var frygtelig sjov at være lille i, for der var jo de store. Mine ældste søskende, de var jo næsten voksne, og drengene gik i gymnasiet. Det skulle drengene i vores familie. Det var helt naturligt. Alle drengene blev akademikere, pigerne måtte ikke.
skønt nogen blev meget vrede over, at det lå uden for deres muligheder. Men der havde faren altså en anden forestilling om. Jeg tror nok, han mente, at drenge de skulle gøre nytte i samfundet. Det var det hele taget meget vigtigt. Det der med ikke at leve for sig selv. Men, og min mor, hun har nok været enig i det meste. Hun sagde ikke ret meget, og hun kunne heller ikke snakke så meget engelsk, når far havde underlige mennesker med hjem. Han tog altid mennesker med hjem, og vi fløj og for at gøre det så pænt som muligt. Og hjemmet var altså en stor organisme med unge piger, der var under oplæring, og gæster af forskellige slags. Og jeg var jo et lille barn, ved jo ikke, hvad der foregår. Så jeg og min nærmeste søster, vi blev kaldt de små, og vi var ligesom en gruppe for sig. Mens de andre for det første var skolebørn, og så var der teenager, og så var der de rigtig store, som begyndte at blive selvstændige, og de havde eget værelse. Jeg fik ikke eget værelse, før jeg blev 10 år, under helt andre vilkår. Men jeg ved ikke, hvor meget jeg tænkte over, hvordan det var. Men jeg tror, jeg morede mig pragtfuldt, for der var altid nogen, der gerne ville lege eller fortælle en historie. Og de store søstre, altså ikke min nærmeste søster Lis, men de andre store søstre, de var sådan en slags moderlige, jeg vil ikke sige erstatninger, men de var gode til at trøste og gode til at underholde mig på en eller anden måde. Og så var der jo også alle de andre mors unge piger, og en dame, der kom og vaskede, og der vaskede jeg jo med det bedste, jeg havde lært nede i en stor vaskekælder. Det var jo gammeldags husholdninger med vask og så videre, og da min mor var landmandsdatter, så fik vi jo også slagtemad sendt. Og så var det jo alle de gamle produktionsformer, vask og konservering og altså hentning, syltning og henkogning. Det kan jeg jo, synes jeg, som en egen lomme, og det er stadigvæk noget, som jeg holder af og fik brug for i mit voksenliv, mærkeligt nok. Men jeg voksede op, og først gik jeg i en lille børnehaveskole, hvor der ikke var rigtig nogen disciplin, det har jeg aldrig rigtig synes, jeg har været oplært i. Men det var meget frit. Det var i det hele taget et princip, at børn skulle være i frihed. Men selvfølgelig skulle man tage hensyn. Det var så den anden side, og man skulle hjælpe til. Og det foregik alt sammen vældig sjovt og morsomt. Jeg kan huske, at andre mennesker sagde, at de er underlige. De synger, når de vasker op. Det gjorde vi jo også. Vi sang utrolig meget. Og så var vi underlige på en måde til, at vi bag bordbøn. Vi havde jo tit kammerater med hjemme. Men det var jo sådan lidt mærkeligt. Det der med Gud hver dag og aftenbøn og aftensang og sådan noget. Men sådan troede jeg, det var. Og jeg kunne godt lide det. Så voksede jeg jo til at komme på en rigtig skole. Og det var på en stor skole på Bispebjerg, hvor jeg ikke synes, jeg har oplevet så meget. Det var så foregik på samlebørn, og børn gik på række, og det havde jeg jo ikke lært. Men så flyttede vi ind til København, for der fik min far et andet arbejde. Han blev ansat inde ved Kastelskirken. Det kommer jeg senere til. Men dengang vi boede ude i det der hus ude i Emdrup som KFUM havde bygget til min far og mor og hele vores badulje, der levede jeg jo det der spændende familieliv. Efterhånden som søstrene blev store, så skulle de ud og rejse. Det var også et princip. At piger, de skal ud og rejse og lære husholdning og tale fremmede sprog, og vi skulle alle sammen være internationale. Det skulle mine brødre også. Men de var jo ligesom finere end os andre, fordi de skulle gå i skole i lang tid. Jeg tror, jeg må kan sige, at jeg elskede og beundrede mine søskende. Nu bliver jeg rørt igen. For nu er de jo væk. Men de
store kom jeg jo slet ikke til at lære at kende, for vi blev voksne alle sammen. Og vi fik jo så susende travlt. De ældste, mine 4 brødre, det var sådan nogle hædersmænd. De havde jo været spejdere, og vi gik jo sådan ind. Det var ret i grunden konservativt livssyn, men med fædrelandet, det var jo klart, og kristendom, det var jo også klart. Og at man fulgte nogle regler, det blev jo efterhånden klart for mig. Jeg synes, jeg blev meget rettet på ved bordet, fordi min mor, hun opdrog ikke særlig på mig, men jeg fik jo meget at vide, hvordan man skulle sidde, og hvordan man skulle være, og lege pænt og sådan noget. Det synes jeg er okay. Så gjorde vi det, og det kunne de andre godt lide. Mine 4 brødre, de betød utrolig meget for mig efterhånden, som jeg selv blev stor. Den ældste var jurist. Han var sådan ret sindig. Han var absolut familiens overhoved, når far ikke var hjemme og sad for bordenden. Den næste blev læge og blev senere chef på et sygehus. Den tredje bror blev højskoleforstander, og den fjerde blev skovrider. Og det var nogle meget, synes jeg, i hvert fald flotte og sådan nogle store mænd i min bevidsthed. Og de tog sig i grunden kærligt af mig, også da jeg blev voksen. Og så var der pigerne. Ja, først var der 3 piger. Og de var meget forskellige. En var vidunderlig musikalsk og spillede hele tiden. Og det var sådan set hende, fordi hun altid sad ved klaveret. At så skulle vi lære så mange sange. Og da pigerne rejste, mine søstre rejste ud, så kom de jo hjem med alt mulig musik. Noget af det, som var en stor kulturel fordel ved familien, det var, at min far rodede sig ind i alt muligt. Han var ikke bare præst ved en kirke, han var også formand og generalsekretær og deltog i debatten, den offentlige debat, og blev efterhånden ret kendt. Og det var jeg lidt pinlig ved. Jeg synes samtidig, at det var noget underligt noget. Da jeg var lille i 30'erne, der kom jo den store svangerskabsdebat, hvor man drøftede, om man skulle indføre tilladt abort. Og det synes min far jo var forfærdeligt, for han synes jo, at man skulle leve lykkelig med den kvinde, man havde valgt sig, og få alle de børn, som Gud ville give en. Og det tænkte jeg, hvad er nu det for noget? Jeg forstod det ikke rigtigt, men bagefter havde jeg set alt, hvad han har skrevet. Men så havde vi også mange bøger, og det var vældig godt, fordi for det første fik man historier, for det andet lærte jeg jo at læse meget tidligt. Men det tredje, som jeg virkelig skal være meget glad for, jeg er meget glad for, det er, at far han var meget kulturelt interesseret, og synes det var spændende, selvom han var gammeldags på nogle områder, så synes han, den moderne teknologi og den måde for eksempel radioen kunne lave folkeoplysning, det optog han meget. Det så han både som et kirkepolitisk og et kulturpolitisk instrument. Så han kom ind i radiorådet, hvor han havde frygtelig mange opgaver og også et talerør igennem de ting, han var med til i programudvalget. Og så fik vi billetter til alt det, som radioen lavede. De lavede jo tidlige torsdagskoncerter, og så fik vi altid billetter sendt. Og til begynde med var det jo mine store søskende, der skulle være pæne og gå til koncert. Det begrev jeg ikke et mug af. Men så var der også morsomme koncerter, og jeg synes, jeg fik lov at være med i meget, fordi vi fik det gratis. For vi havde jo aldrig nogen penge. Og vores families økonomi, den var altså også lidt underlig. Far, han tjente jo alt, hvad han kunne næsten få fat i, også ved at holde foredrag og rejser og sådan nogle ting. Og han havde måske også fået et honorar i radiorådet. Men det, han kom med af penge, det blev lagt i en skuffe op i soveværelset. Pengeskuffen. Og så havde vi en eller anden form for fælles økonomi. For det var ikke sådan dine penge og mine penge eller vores konto. Men når der kom nogen med, for eksempel kom der jo bude med mad, slagter og sådan noget. Eller hvis nogen trængte til penge af mine søskende, hvis vi skulle betale for spil eller spejder eller sådan noget,
Så gik man bare op, og så tog man i pengeskuffen, hvad der skulle bruges, og så skrev man lige, at man har skrevet, hvis man skrev spilledame. Og jeg ved så ikke, hvad det kostede, for vi skulle jo også lære at spille selv. Men jeg har fornemmelse af, at det var sådan en eller anden mærkelig form for et stort, sjovt kollektiv. Og så var det jo også alvorligt, fordi om søndagen gik vi jo i kirke, og min mor var så god til at lave det festlige hjemme. Søndag morgen, der skulle alle mennesker have været i bad og få rent tøj på, og der blev lagt rent undertøj og fin kjole frem. Og så kom vi ned, og så skulle vi se. Så var der dækket hvidt bord med hvid dug og lys og blomster. Og mor havde været tidlig op og bagt boller, og hun drak kaffe med aviskonen, der kom med aviser. Og så kom vi ned, og så fik vi morgenmad, og det var rigtig festligt. Og så sad vi jo og grinede og snakkede, og pludselig var klokken 9:30 eller 9:15, og så styrtede vi alle sammen afsted, for så skulle vi i kirke, og jeg sad bag på cyklen hos en eller anden. Jeg kan ikke huske ret meget af at gå i kirke, men jeg har nok siddet og kedet mig jævnt. Jeg kan huske, at hvis der var barnedåb, så sagde min far, hvis barnet skriger, så får du 25 øre. Og jeg sad jo og ønskede, særligt hvis der var radiotransmission, at der skulle ske lidt spændende. Men så begyndte jeg jo at blive større, og det var da vi kom ind i kastellet, som var et helt andet liv. Der boede vi i en stor og fin embedsbolig. Der var 14 værelser. Jeg fik eget værelse, og det var en begivenhed for mig. Jeg fik pludselig ligesom et selvstændigt liv. Jeg følte, at i de år der, da jeg var der 11-12 år, der blev jeg ligesom et selvstændigt menneske, og det var også fordi, jeg kom på en anden skole, hvor der var små klasser og lærerinder, og kun lærerinder. Og de kendte børnene og lagde mærke til os. Og jeg ved ikke, om jeg gjorde mig umage, men jeg kunne godt lide at gå i skole. Og der begyndte Lisa og jeg så at gå i skole. Vi kommer til kastellet, og det er i slutningen af 30'erne. Og så blev jeg jo ikke længere en pige, sådan, der var nærmest landlig, men en bypige og gik i en pæn skole, og der var kun piger og lærerinder. Og det var sådan mere dannet på alle måder, og det var jeg jo lidt fremmed overfor. Men jeg synes i grunden, det var sjovt og lidt finere jo. Og jeg fik mine egne aktiviteter. Jeg prøvede for eksempel at gå til knipling, og jeg lavede et blad, et børneblad sammen med en veninde. Og fik jo nye legekammerater. Og dem, der boede i kastellet, de var alle sammen officerer. Og der boede det fineste af alt lige over for os. Det var generalen. Ham, der var kongens nærmeste, hvis der skulle blive krig. Og det så vi jo på med stor erbødighed, at der boede generalen. Men så var der jo traditioner. Kastelskirken var jo også jeg tror, den havde et eller andet regiment eller sådan noget. I hvert fald blev min far, som ansat der, han blev chef for feltpræsterne i Danmark. Det hørte altså ligesom med til jobbet, at han skulle lede. Hvis der blev krig, så skulle der jo være feltpræster rundt omkring med soldaterne. Og det er der jo også i vore dage. Og det var ikke, fordi han var mere hjemme, men han havde dog træffetid over i kirken, så der kunne vi eller ikke altid, men som regel kunne vi møde ham om eftermiddagen der, men vi gik jo ikke sådan over til ham. Min mor, hun syntes engang, at det var dog for galt, at han havde så travlt, hun aldrig kunne snakke med sin mand. Så tog hun for sjov sin hat på, og så gik hun over og satte sig i ventværelset. Og det var jo altså lige til at grine af, og det gjorde vi også meget. Men jeg synes, det var en interessant periode, og jeg tror, jeg vænnede mig til en ny livsform, også fordi jeg var ved at blive så stor. Men jeg var jo ikke voksen endnu. Og så da vi kom til efteråret 1939, så begyndte jeg at forstå noget af verden udenfor. Og det var jo slemt, for der kom krig. Vi havde jo hørt
og vidste, at der var Hitler nede i Tyskland, og det var farligt. Men så slog det ligesom ind over mig som noget ret ubekendt. Dels hvad en hær skulle til, hvad soldater skulle til, men også at min egen bror, som ikke var mere end 19 år, lige var blevet student og færdig med skolen og læste på universitetet, at han meldte sig for at være soldat. Og det var fordi den første krig i min nærhed udbrød os, for så vidt også den eneste. Finlandskrigen. Rusland, Sovjetunionen, havde brug for at overfalde det lille land. Og så blev man frygtelig ophidset, selvfølgelig i de nordiske lande, fordi det var et nordisk land, der blev overfaldet. Og dem, der turde, det var ikke ret mange, men der var en del unge mænd og også voksne, meldte sig som soldater. De ville op, og de ville være med til at slås mod russerne. Så rejste han. Det var meget højtideligt, og vi stod og vinkede ved toget ude på Østerport eller nede i Frihavnen. Jeg kan ikke rigtig huske hvor. Og så blev det jul, og så skulle min far også til Finland og være præst. Og så blev det rigtig slemt, fordi af alle de unge feltpræster i Danmark var der ingen, der ville med, undtagen ham. Og han var over 60 år, og han var faktisk alt for gammel til at komme med i krig. Men han sagde, at der skal en præst med danske soldater, en dansk præst med danske soldater. Og så begyndte jeg ligesom at føle, at det var farligt, og man skulle være lidt bange. Vi vidste godt, at far holdt ikke hverken med tyskerne eller med Sovjetunionen. Han var bare nationalist eller national. Men nu skulle han så altså op og passe det arbejde, der nu var. Og de rejste til Finland, og vi havde et stort finlandskort på væggen, hvor vi flyttede knappenåle alt efter, hvor de var og hvor krigen var. Men vi levede jo hjemme i vores hus. Der var mine to. Den ene bror var jo i krig, og den anden bror, han var på skole, på kostskole på Herlufsholm. Og de to store, de var blevet uddannet og havde fået arbejde og var blevet gift og boede hjemmefra. Så hjemme hos os, der var vi kun kvinder. Vi var min mor selvfølgelig først og fremmest, og vores unge pige. Og så var vi min 1, 2, 3 søstre og mig. Og pigerne uddannede sig, en til lærerinde og en læste på universitetet. Det havde hun kæmpet sig lov til. Og min søster og mig gik i skole. Og så en aften i april, en lys forårsaften, der var jeg med min mor henne og besøgte min bror, som også boede i nærheden, over Langlinjebroen, og vi kunne ikke forstå, der var så meget uro. Der kom så mange motorcykler. Det er motor og donanser. Jeg kunne næsten ikke sige det, og jeg kan næsten heller ikke sige det nu. Men det var altså soldater, der kom med besked. Og der var lys i alle vinduerne i kontorerne i kastellet, i generalstabskontoret og over hos generalen. Og hvad skete der? Det var den 8. april. Ja, for så blev det jo farligt. Om aftenen sagde min mor, du må hellere blive hjemme i morgen, for du er lidt snottet. Okay. Og så fik jeg lov at ligge op i det store værelse. Kastellet er sådan en underlig bebyggelse fuld af nogle små, aflange, gamle huse, hvor soldaterne og deres familier var indkvarteret. Og jeg lagde mig til at sove der sammen med min søster op i det værelse der. Så skulle vi ligge og være syge næste dag. Det synes jeg var meget hyggeligt, men det kom vi så slet ikke til. For 5:00 om morgenen, så lød der et mægtigt brag, og det var jo den ene port i kastellet, som er en lukket kaserne med volde omkring og store porte. Og den blev skudt i stykker eller sprængt i luften.
jeg tror, sprængte i luften med noget dynamit. Og bagefter fik vi at vide, at den soldat, der havde sat ild til dynamitten, han var blevet sprængt med ved samme lejlighed. Og ind kom marcherende. Jeg får jo i pyjamas hen til vinduet og stod og så. Ind kom marcherende nogle soldater, som vi aldrig havde set før. De danske soldater, dem kendte vi jo ind og ud. De marcherede, og de blæste i trompet eller horn, eller hvad det var. Men de her soldater, de havde nogle underlige grønne uniformer på, og geværer, dem kunne jeg jo også godt se. Og de kom gående. Jeg sagde til min søster, kom lige herhen og se, og hun var meget søvnig. De kommer ind ad Norgesporten, sagde hun. Jamen, så er det jo nok norske. Nej, sagde jeg. Ja, det vidste jeg jo ikke, hvad de var for noget. Men de gik nærmere og nærmere, og så blev der bulret og braget på vores dør lidt efter. Det var den ene ting, hvad vi hørte. Og den anden ting var, at ude på den store Kastelsplads, som ligger mellem kirken og generalens hus. Generalen, han boede i et stort, flot hus. Der blev der bredt nogle store flag ud. Kæmpe store flag, og det var med hagekors på. Så det vidste vi jo godt, at det var ikke danske flag, for det kendte vi jo. Og det var så tegn til, hvad vi også hørte, at de forfærdelige flyvere, som fløj lige over hovederne på os, det var så tegn til, at nu havde generalen overgivet sig. Det vil sige, Kastellet havde i hvert fald for generalen, da tyskerne kom ind af den ene port, marcherende i række, så kom der en bil i fuld fart ud af generalens indkørsel og kørte afsted ud af den anden port, for generalen skulle hen til kongen. Og så skulle de jo tale om, hvad de skulle gøre. For nu var der vel krig. Og det forstod jeg så efterhånden. Nu var jeg kun 11 år og ret fortumpet, og også lidt forkølet. Men da de så begyndte at buldre på døren, så gik min ældste søster ned og lukkede op. Og der stod soldater med gevær og sagde, at vi skulle omgående komme ud. Og min mor, vores unge pige, min mor, hun støttede sig til min søster i sproglig forstand, for min søster kunne tale tysk og havde været i både Schweiz og Tyskland. Og hun vidste godt, hvad det her handlede om. Og hun havde arbejdet på en tysk højskole, som var en modstandskamp, eller hvad kan man sige, mod Hitler. Og så fik vi besked på alle sammen, at vi skulle tage frak på, og så tage noget tøj på i susende fart, og så skulle vi komme ud af døren, og så skulle vi alle sammen, kvinder og børn, skulle interneres i kirken, og alle mændene og drengene, de officerer, der var tilbage, og de stakkels soldater, der var tilbage, de skulle interneres i en stor gymnastiksal. Så kom vi derover, og der var kirken, den var som plejet, den plejede vi jo altid at gå i. Men oppe foran, der stod der 2 tyske soldater, og vi satte os ind på nogle pladser. Og min mor sagde, at vi skal bare sidde helt stille. Det varede længe. Og der var nogle familier, der havde spædbørn med, og de begyndte jo at græde. Og de tyske soldater, der stod og passede på os ved dørene, for vi måtte ikke komme ud. De var faktisk, nogle af dem var rare, og de ville hente mælk til børnene, der skreg. Og så fik de også lov at gå og hente mælk på de rigtige adresser op. Man havde jo ikke køleskab dengang. Men så stod vi der, og jeg begyndte så at gå lidt rundt. Det var jo længe. Og de der tyske soldater, de stod og de så lidt farlige ud. Helt op ved alteret. Og så havde de hjelme på. Også i kirken. Det må man ellers ikke have i kirken. Og så stod der på deres bælte. Jeg forstod det ikke. Nej, det må du slukke for. Ja. Så stod der stod der godt mit uns. Og så gik jeg ned og spurgte min store søster, hvad betyder det? Det fortalte hun mig så. Og jeg tænkte, nej, det kan i hvert fald ikke være rigtigt.
for far og Johannes er ikke hjemme, og så kommer de og jager os ud af vores seng. Og sådan skal det slet ikke være. Så kom der en stor tysk officer, og de gjorde jo alle sammen honør for ham. Soldaterne. Og så sagde han til os, at nu kan vi godt komme hjem, for nu var Danmark besat af tyske soldater, og kongen og regeringen havde overgivet sig. Den 9. april vidste min mor jo ikke rigtigt, hvad skulle hun stille op. Hun var alene med døtrene og den unge pige. Så min søster Lise og jeg, vi blev sendt ud af kastellet hen og bo hos nogle skolekammerater. Jeg blev sendt til Lyngby, og Lise blev sendt til en skolekammerat i København. Og der blev ellers travlt i alle familier, fordi, og det kan jeg jo godt huske, at jeg var med til, at du skulle sætte mørklægningsgardiner op. Og da jeg så kom hjem, så skulle jeg bare begynde at gå i skole igen. Og kammeraterne, de spurgte jo, hvad var der sket? Ja, der kom nogle soldater. Men jeg tror nok, at jeg blev i grunden mere forskrækket, end jeg vidste dengang. Fordi det var meget væmmeligt at gå der med tyske soldater, og de havde jo bajonetter på deres gevær, og de gik om bag ved en tæt. Og far var væk, og vi syntes ligesom, at der var noget der helt forkert. Og mor, hun græd. Det er første gang, at jeg har set hende så ked af det, men det har måske også været, fordi hun tænkte, at nu blev det hele splittet ad, og vi skulle smides ud og alt sådan noget. Det blev vi ikke. Vi fik lov at bo i kastellet 2 år til, og tilværelsen ændrede sig fuldstændig. Jeg gik i skole hver morgen, og min søster gik i skole, og far blev ved med at passe sit arbejde, dels alle de ting, han var i gang med, men også sit præstearbejde. Og kirken var åben om søndagen, og alle de mennesker, der gik i kirke, de skulle ind og noteres i en bog. Jeg tror ikke, de blev kropsvisiteret eller noget, men det var sådan alt sammen under kontrol, og man fik et afsvejs, ligesom sådan en lille pas, for at man kunne komme ind, når man kom hjem. Vi var jo efterhånden ligeglade, og vi blev jo også efterhånden noget sure og så sådan på soldaterne. Sådan en lille tøs, der glåede vigtigt på en soldat. Det har han nok grinet af. Men det blev jo, man måtte ikke være ude om aftenen. Og man skulle i det hele taget indrette sig anderledes. Men vi prøvede nu at leve, som vi passede, som vi plejede. Mine store brødre, der var gift og boede uden for kastellet, de kiggede ned til os og følte jo selvfølgelig et vist ansvar. Og hen på foråret, jeg kan ikke sige hvornår, kom vores far hjem, for der var krigen ved at være slut, eller den var slut i Finland, og der kom han hjem. Men han fik jo hurtigt mundkur på, for han var ikke af de allermest stilfærdige. Jeg kan tydeligt huske, at der sad en eller anden med papir og blyant og skrev op i kirken. Det plejede der jo ikke at gøre, når man hører en præst prædike. Men han var ligesom under opsyn, og det blev værre og værre. Men jeg levede mit almindelige barneliv. Jeg blev efterhånden en stor pige, og jeg synes, det var meget fornemt, når jeg gik i skole om morgenen. Jeg gik altid hjemmefra 7:15. Kirkeklokken ringede kl. 8, så vidste jeg, så skulle jeg have skoletasken frem. Det var sådan en rumpetaske, som man havde. Og så gik jeg ud af Kastellsporten og over broen, og så kunne jeg høre klip-klap nede fra Amaliegade. Og så vidste jeg, hvad der skulle ske. Så kom kongen selv på sin ridetur. Og så stillede jeg op ved kanten. Man skulle tro, jeg var så royal. Og så legede jeg, og kongen han tog til kasketten. Og det synes jeg jo var meget fint, at jeg fik sådan en hilsen om morgenen. Og alle mennesker stansede, og dem på cykel, de stansede, og nogen kørte efter ham lige så langsomt. Så gik jeg i skole, og der sang man morgensang. Men efterhånden, så blev det hverdag.
Og jeg blev jo optaget af at være teenager, men jeg kunne godt mærke, at tilværelsen var blevet en anden. Og der skulle ske et eller andet. Men modstandskampen var slet ikke begyndt. Man blev bare mere dansk, og man sang mere. Vi havde jo altid sunget mange sange, og når vi om aftenen stod ved klaveret, vi kunne godt lide at synge flerstemmigt og sådan noget, og vinduerne stod åbne en sommeraften, så kunne vi godt give den fuld gas, og så lagde jeg engang mærke til, da jeg kiggede ud af vinduet, at lige neden foran os på hjørnet, uden for vores vindue, der stod der nogle tyske soldater ligesom og hørte på. Og jeg tænkte, de kunne bare gå deres vej. Men de har nok længtes hjem og efter at have en familie, der kunne synge. Så da vi kom til 1942, der var jeg blevet 14 år. Og der fik vi besked om, nu må vi ikke bo der længere. Så flyttede vi hen i en stor lejlighed på Østerbro. Pudsigt nok på Kastelsvej nummer 1. Det kunne ikke være bedre. Og der skulle vi så blive boende, og der var jo slet ikke plads til os. En af mine brødre var lige kommet ud af skolen, og han kom hen og boede hos en dame, vi kendte. Og i det hele taget var vi kun 1, 2, 3 piger, og min far og mor, plus vores unge pige. For det havde man jo dengang. Der havde man ung pige i huset, for alt arbejde blev jo gjort med hånden. Vi havde jo ingen køkkenmaskiner eller sådan noget. Kun en gammel støvsuger. Men så begyndte det at blive mærkeligt, og så vidste vi jo udmærket godt, og jeg var jo stor nok til at forstå, at der var noget, der hed modstandskamp. Der kom illegale blade, og det strammede til. Der blev censur og udgangsforbud, tror jeg det hed. I hvert fald, når jeg skulle til spejdermøde, det skulle foregå sådan hen på eftermiddagen. For vi prøvede jo at holde vores almindelige, hvad kan man sige, kulturelle skikke. Gå i kirker, gå til spejder, og hvis man måtte, kunne komme til en koncert og færdes med kammerater. Og jeg havde da også fået nogle rigtig gode kammerater. Og hvad mine søstre lavede, det kunne jeg jo nok se. Lige kom ud af skolen og blev lærerinde på en eller anden stor gård, en slags herregård. Huslærerinde. Og de store søstre, en var ude at rejse. Helga var i Sverige, så hun kunne slet ikke blive berørt af det krigsvæsen. Og Sverige, synes vi jo alle sammen, det var ligesom det fine sted, og der havde de chokolade og alting. Jeg var jo nok meget barnlig og satsede på den slags ting. Men mine store brødre, de var ikke til at finde nogen steder. Vi vidste ikke rigtigt, hvor de boede. Og det var heller ikke så mærkeligt, for de blev jo flyttet rundt omkring. Johannes, han var leder af en sådan modstandsgruppe, der havde depot af våben og ammunition nede i KFUM's kælder. Og han læste på universitetet. Og hvor han boede der? Jo, han boede på Ehlers Kollegium inde i København. Og Bent, som ellers gik på Landbohøjskolen, han boede hos en eller anden dame, en eller anden from dame fra kirken. Alle de her fromme gamle damer, de ville jo gerne gemme modstandsfolk. Og der har de boet så på skift, mine brødre rundt omkring. Og de 2 store var jo ældst, som var ældst, de havde børn og familie, og de passede deres arbejde. Niels lavede et eller andet underligt i ministeriet, hvor han arbejdede noget med falske kort. Og Harald var læge, og han var tit ude også at køre med, for eksempel da jødeforfølgelsen kom. Der var han aldrig til at finde. Der kørte han rundt, for han måtte jo køre bil. Så kom der en augustdag. Ja, altså, vi holdt jo sommerferie på Strynø, som vi altid plejede, og jeg havde været derovre. Og jeg kom hjem lidt senere, fordi jeg havde været syg og haft blindtarmsbetændelse, og så kom jeg hjem, og Bent hentede mig og sagde, der er ved at ske et eller andet. Nå, det var det var en lørdag aften, den 28. august. Og regeringen var gået af. De gad ikke mere arbejde sammen med tyskerne. Nå, det kunne jeg jo godt se, at det
måske noget mærkeligt noget. Og hvad skulle der nu ske? Det vidste vi jo ikke. Jeg gik i seng, hvor jeg sov. Men næste morgen fik jeg det så at vide, for så blev der bullet på døren igen, og der stod en stor såkaldt prærievogn udenfor. Det er sådan et stor lastbil med noget teltdug over. Og så stod der tyskere udenfor, og så var der en dansker med, og de ville gerne hente min far. Nå, så var der nogen, der løb ned i soveværelset, hvor far sov, og det skulle de passe lidt med på for den tid. For far havde så svært ved at sove, så han var også slem til at tage sovemidler. Og dem var han jo ikke færdig med at sove ud. Så han vridsede. Nå. Og så stod han op, og så tog han noget tøj på. Min mor sagde, skal du ikke have noget pænere tøj på? Og han tog sig sit gamle tøj. Nej, det er godt nok til at blive skudt i, sagde han så og vridsede. Så gik han ud med tysker. Men forinden havde jeg stået ude i gangen. Vi havde sådan en entré, hvor der stod stole, for det var også en slags venteværelse. Der havde jeg stået og stirret. Der var jeg jo blevet en stor pige. Og jeg stod og stirrede på soldaterne, og ham den mand, der oven i købet talte dansk og tysk, og måske var en slags spion eller stikker eller noget andet. Vemmeligt. Så kørte de med vores far. Og dem, der boede ovenpå på første sal, de havde så set, at tyskerne havde nærmest smidt min far op i bilen. Og da han kom derop, fortalte han bagefter, for han kom jo ud. Han kom hjem, så havde nogle af hans gamle venner siddet deroppe. En var forkølet og sad pakket ind i en dyne, og der sad jo så nogle mænd, han godt havde hørt om. Også nogle, der slet ikke vidste, hvem var. Og så kørte de med ham. Ingen anede, hvor de var. Så begyndte man jo at ringe og sagde, at tyskerne har været her. De har taget vores far. Og så fik vi jo efterhånden at vide, at der var også nogle andre, som vi kendte. Og han blev taget som en slags gidsel, fordi han var modstander af tyskerne. Og så var det også, fordi han var ungdomsleder, at man havde også taget andre, som var for eksempel professorer ved universitetet, som havde med unge mennesker at gøre, fordi de unge skulle forholde sig i ro, og de måtte ikke lave ballade og modstand, mens deres ledere sad i fængsel. Men så fik vi jo efterhånden at vide efter nogle dage, at de var kørt op i en interneringslejr, og så måtte mor jo igen klare sig alene med den lille organisme, vi nu var blevet. Voksne kvinder, som hun havde ansvar for. Hun var jo vant til at lede en stor husholdning, det var slet ikke det. Men nu var der jo knap med alting, og rationeringer og alt sådan noget. Vi boede så videre stille og roligt. Efterhånden fik vi også lov at besøge far i fængslet. Og det prøvede jeg også en gang. Det var oppe i Horserød-lejren, og der er der så nogle barakker. Det så så meget hyggeligt ud. Og jeg tror i grunden, de havde det rigtig rart, for det var alle sammen nogle mennesker, som på en eller anden måde var noget, og som de holdt foredrag for hinanden, og de lavede en lille kirke, og de havde sådan i det hele taget et godt, ligesom en stor spejderlejr for voksne mænd. Vi vidste jo stadigvæk ikke, om de skulle skydes eller hvad. Og krigen gik videre. Og jeg blev færdig med skolen. Jeg fik min realeksamen i 1944. Og skulle jo så det, som min far altid bestemte for os piger, eller havde bestemt for den første, og så skulle vi bare alle sammen. Jeg skulle jo i huset og lære husholdning, og når krigen holdt op, skulle jeg ud og rejse. Og det vidste jeg udmærket godt. Og jeg ville gerne lære husholdning og ud i en fremmed familie. Men inden jeg nåede at komme så vidt, så var min far kommet ud af fængsel. Og der havde han alligevel haft det dårligt med alt det, han havde lavet. Så der kom brev fra en lille ø nede ved Fyn, som hedder Strynø, om han ikke godt ville komme derover og blive deres præst. Og han havde haft det meget skidt efter, hvad der var sket først i Finland, og så den begyndende modstandskamp. Og den blev jo værre og værre.
efter 29. august. Så skulle han så tilbage og være landsbypræst. Og der rejste han over, og jeg fulgte med og var der den første tid. Og så kom jeg jo ud som 16-årig i en plads. Den havde jeg selv valgt, for jeg begyndte allerede at synes, at jeg skulle nok selv bestemme. Så jeg fandt en plads i avisen, godt nok Kristelig Dagblad, hvor en stor husholdning, en efterskole, søgte en ung pige, en stuepige. Der var jo ikke noget, der var for fint til mig, så det tog jeg. Mine andre søstre, de havde været huslærerinder på herregård og sådan noget. Men jeg skulle være stuepige, og der fik jeg det rigtig godt. Og meget, meget spændende. Det var nede ved grænsen i Sønderjylland, 2 kilometer fra den tyske grænse. Og der lærte jeg en masse om store husholdninger. Og jeg synes, det var pragtfuldt, for det var jo i vinteren 44-45. Og der skulle vi jo absolut vise, hvor danske vi var. Vi sang jo fædrelands samme sange, og der kom illegale blade. Og så kom der igen en begivenhed, som jeg synes forandrede mit liv, eller i hvert fald lærte mig, jeg vil ikke sige, at jeg lærte så meget, men drog mig ind i alt det der. For der kom en aften, jeg var gået i seng, det var om natten, der blev banket på min dør, jeg lå og sov. Og det var så forstanderen for skolen, der kom og sagde, at jeg skulle straks stå op og gå ned i hans kontor. Og så viste det sig, at der var kommet nogle flygtninge, og det var tyske soldater, der var deserteret. Og det var ikke andet end store børn, for det var nemlig unge danske mænd nede fra Sydslesvig. Og det viste sig så, at den skole, det var sådan en slags flugtlinje. Illegal flugtlinje, det havde jeg ikke vidst noget om. Men de her 2 unge soldater, de kom i deres soldatertøj meget beskidte og havde gemt sig i kornmarker og underlige steder. Og nu skulle de jo flygte og finde et skjult sted, hvor de kunne være, for ellers ville de blive skudt. Om jeg kunne sige noget? Nej, sagde jeg, de kunne måske komme til Strynø, til min far og mor. De kan nok finde et sted, de kan gemme sig, for det er sådan en lille ø, der har aldrig været tyskere, sagde jeg. Det var i 1904 år. Så det var ligesom en lidt skjult lille bitte ø. Og så blev der skrevet eller ringet. Jeg ved ikke, hvordan det blev, i hvert fald aftalt, at de skulle derned. Og forstanderen, han kunne skaffe nyt tøj til den, og jeg og den store dreng i familien, der var en stor dreng også på 16 år, vi fik det der tyske soldatertøj og gik ned og brændte i fyret. Det synes jeg også var lidt farligt. Jeg gemte sådan et tysk soldaterlomterklæde. Det har jeg nu nok smidt væk siden hen. Men det synes jeg skulle være en erindring om det der farlige. Men nu er jeg pludselig kommet med i noget illegalt. Og det viste sig også for den unge mand der, som hed Hans, som jeg slet ikke kendte. Han var jo tysker og soldat. Han kom over til min far, og bagefter har han fortalt, hvordan det var. Ham har jeg mødt, da han var en gammel mand. Hvordan det var at være dreng og tysk soldat, og flygte, og være farlige steder, og blive måske skudt, men så blev han heldigvis frelst. Jeg tror lige. Ja, det var godt. Jeg skal også lige. Den sidste del af krigen af besættelsestiden var jeg stadigvæk på den der skole i Sønderjylland. Og der fik jeg jo lært sådan, kan man sige, grovere husarbejder og store gryder og mængder af kartofler, der skulle skrælles. Men og jeg fik lært landsdelen at kende, hvad jeg stadigvæk sætter pris på. Men så ville jeg gerne i nærheden af København, for det var jo der, det foregik. Det var lige den allersidste tid, i begyndelsen af 1945. Og hvor var mine brødre, og hvad skete der med far? Men far og mor var jo kommet på Strynø. Men der foregik virkelig mange spændende ting. Så jeg søgte og fik en anden plads hos en skolelærer på Midtsjælland og tog ind til København. Og jeg troede, jeg skulle høre noget om, hvad der foregik. Jeg hørte jo ingenting, fordi de var jo bare væk. Når jeg sov det i det lille kollektiv, som mine brødre havde lavet sammen med 2 søstre,
Så var de jo væk om natten og kom hjem om morgenen, og hvad de lavede, ja, det var der jo ingen, der vidste. De skulle bare sove. Og min ældste søster, hun læste til eksamen på universitetet, og min yngste søster skulle så passe hus for den. Så jeg rejste jo tilbage til min plads, og der lærte jeg jo sådan almindelig familiehusholdning, og der var også nogle børn, hvad jeg var meget glad for. Men så kom jo besættelsestiden, og den måtte jeg jo desværre fejre. Eller så kom jo frihedsdagene, 4. maj, og jubel og sang og hejste flag, og det måtte jeg jo desværre fejre dernede i den der plads. Men det var sådan set også meget interessant, hvor man så den lettelse, der gik igennem almindelige mennesker, og man skulle ikke længere høre radio i det skjulte. Og folk hejste flag, og de rejste jo mindestene overalt i Danmark, selv den mindste landsby, er der jo rejst en mindesten. Og det fortæller jo noget om et pres, der har været. Selvom mange af danskerne slet ikke deltog aktivt i besættelsestiden, så har der alligevel været en stor forventning om, at det skulle være forbi. Også med mørklægning og rationalisering og sådan noget. Så omsider holdt jeg op der, og det var så sommeren 1945, og rejste hjem til far og mor på Strynø. For nu skulle livet jo begynde ligesom for mig. Jeg var ikke udlært som i husholdningen, slet ikke. Og jeg havde slet ikke noget at være i udlandet. Det kunne man jo ikke. Men først skulle vi jo holde fester hjemme på Strynø. Bryllup, og 2 af mine søstre skulle giftes, og drengene kom frem af deres mærkelige steder, de havde været. Og det hele stod ret lyst og lykkeligt. Og jeg begyndte at lede efter job. Det var så ikke så let, for man kunne jo stadigvæk ikke komme til udlandet. Men far havde en god ven, der var præst i Trondheim, som ovenikøbet blev biskop, og skrev til ham: du kender vel ikke en eller anden familie? Min datter vil så gerne til udlandet og lære husholdning. Jo, sagde han, jeg kender da nogen. Og så fik jeg at vide, at der var en familie i Trondheim, hvor jeg måtte være. Og det skal jeg nu ikke bruge mange ord på, fordi det var i det hele taget en forkælelsestid for mig. Jeg var så glad. Tøj kunne man jo ikke få, så jeg var ikke særlig smart eller noget. Men jeg var altid glad dengang. Jeg var en rigtig fornøjet ung pige på 17 år, og nu skulle jeg ud og rejse, og alle mennesker synes, jamen det var da fantastisk, og bare det ikke var farligt, og du kan ikke sejle til Norge, for der ligger miner i farvandet. Men jeg kom jo så til Norge, og havde meddelt familien, jeg skulle op til, at på banegården, der ville jeg have en rød hue på og rygsæk. Det var så usædvanligt i Danmark at gå med rød hue og rygsæk. Men da jeg kom til Norge, havde de det alle sammen. Det var sådan normalt at gå med rygsæk, og rød hue, det hed jo en jøssinghue, for det var tegn på, at man var frihedskæmper. Og jeg rejste så til Trondheim, og der kom jeg et vældig fornemt sted. Hos en rig familie, hvis eneste søn, var rejst til udlandet for at studere til Schweiz. Og der skulle jeg så i grunden ikke være andet end en slags selskabsdame, for der var ung pige i huset, der lavede husholdning. Og der fik jeg lov til at lære finere ting. Jeg gik til musik, og jeg gik til sang. Og der var masser af studenter, for der lå en stor teknisk højskole i Trondheim. Deres eneste tekniske højskole på det tidspunkt, altså Teknisk Universitet. Så jeg blev jo der var danskerne jo enormt populære, og jeg blev inviteret til masser af ting, og lærte flere unge piger at kende, og havde sådan en forkælelsesvinter. Og lige i modsætning til det, jeg havde oplevet sidste år, hvor alting var fattigt og knebent og hårdt arbejde. Og så kom jeg hjem. Jeg blev 18 år, mens jeg var i Trondheim, og kom hjem i 1946. Nå, hvad skulle jeg så? Ja, nu var jeg jo så fyldt 18 år. Jeg skulle vel også til at tænke lidt på fremtiden. Hvad har du lyst til? Jeg vil gerne arbejde med børn. Det synes jeg måtte være det bedste i verden. Et sted, hvor der var mange børn.
Jeg vil gerne være barneplejerske, og de skal være helt små, børnene. Og så søgte jeg ind og blev elev på et spædbørnehjem. Og der fik jeg lært den anden side af tilværelsen. Dels barnepleje, og dels hvad der i grunden skete omkring de børn. Dels hentede vi den. Vi var unge piger, masser af unge piger i fin uniform med slør ned ad ryggen. Og når det blev ringet fra Rigshospitalet, så skulle vi tage ind og hente dem. Og så blev de pakket ind i et tæppe, og der var de ikke andet end helt nyfødte. Og så skulle vi køre med dem i bus ud til Gentofte, hvor de blev indlemmet i det her spædbørnehjem. Og derfra blev de så adopteret. Så kom der mennesker om søndagen og så på de her pæne børn, der så var blevet vasket og sad i deres senge eller lå i vuggerne. Og jeg synes, jeg fik et rigtig godt tag på, men det var jo ro, renlighed. Hvad hed det? Det ro, renlighed og regelmæssighed. Det var på klokkeslæt, og hvis barnet hylede i utide, så måtte vi ikke tage den op og kælde med den. Det gjorde vi alligevel, vi unge piger. Vi kunne jo ikke nære os. Så der var jeg et år, og så var det slut. Men i mellemtiden havde jeg jo så også nået at lære en ung mand at kende og var blevet forelsket. Ja, det bliver jeg let åbenbart, eller det blev jeg let dengang. Og det gik ikke. Jeg fik en ulykkelig kærlighed. Så var fornøjelsen forbi. Så ville jeg virkelig noget helt andet. Og nu skulle det være alvor. Så jeg tudede mig igennem en sommers tid, og så gik jeg ned og meldte mig i Red Barnet, som var en stor organisation. Det vidste jeg ikke, at det var så meget, som det var. Men jeg havde tænkt, at så kunne jeg måske få lov at rejse ned i Europa, hvor husene var både siddende og sammen, og der var stakkels krigshærgede børn, og dem kunne jeg måske få lov at hjælpe og redde. Det hed jo Red Barnet. Men de så på mig, de sagde, du er vist lidt ung. Nå ja, så sagde de, vi kan bruge dig, vi har en lejr for franske børn, hvor der kommer franske børn, der er blevet væk fra deres familier. Og der kommer de og er 3 måneder, og de er tynde som pinde. De ligner koncentrationslejrfanger, og de har måske levet helt som vilde dyr eller alene under underlige forhold. Men du skal hjælpe dem med at blive sunde. Det kunne jeg jo da, det ville jeg da godt, når jeg ikke kunne andet. Jeg ville ellers gerne have været andre steder hen. Men jeg kunne godt tale lidt fransk, for vi havde haft en god undervisning i skolen. Så rejste jeg over til den lejr med franske børn, der lå helt over i Vestjylland. Og der var jeg så med et par skiftende hold drenge. Og jeg var jo god til friluftsliv, og vi spillede bold, og vi sang. Jeg kunne også synge franske sange, det kunne børnene også. Nogle af de sange var vist ikke helt stuerene, men det fandt jeg jo aldrig ud af. Og så var tiden forbi, så skulle de hjem til Frankrig og bortadopteres eller på børnehjem. Og så blev der spurgt fra Paris, kan der ikke rejse nogen af deres plejersker med? Og jeg var jo sådan en slags plejerske, eller hvad jeg var. Jeg kan ikke huske, om jeg havde nogen titel overhovedet. Men jeg vil da gerne med til Paris. Og nu er vi i sommeren, efteråret 46. Og hvad så? Ja, min far havde jo venner overalt i hele verden. Han havde også nogle venner i Genève. Og havde sørget for, at jeg kunne komme til at bo hos dem, og så måske lære et eller andet, eller tage et arbejde. Jamen, det var fint. Jeg havde jo tjent penge i Red Barnet, og jeg havde sparet lidt op, og så rejste vi til Paris. Men da vi så var blevet modtaget behørigt og havde set Paris som turister og været der en uge, så kunne vi jo ikke være der længere, for det var deres tak for, at vi havde fulgt drengene derned, og så skulle jeg videre til Schweiz og Genève. Men det kunne jeg ikke, for så kom der
generalstrejke i hele Frankrig, og togene kørte ikke, og skraldemændene arbejdede ikke. Det hele flød, og alting stod stille. Hvad skulle jeg gøre? Jeg havde brugt mine penge, og jeg kunne ikke komme til Genève, og jeg ville i hvert fald ikke rejse hjem, og det havde jeg heller ingen penge at rejse for. Nå, så gik jeg ud og tog et job. Og på det tidspunkt, der var jeg jo blevet voksen, 18 år, og kunne godt klare mig. Og det skulle være som au pair-pige. Og så fik jeg job i en familie, jeg slet ikke kendte. En fin familie i en sidegade til Champs-Élysées. Og der skulle jeg passe 3 små, fine børn i hvide pelse, som jeg gik tur med, promenerede hver dag op og ned ad Champs-Élysées. Og det gik sådan set udmærket. Og jeg vidste, at min storsøster, som nu var blevet præstekone i Amerika, de rejste til Canada, at hun havde en studiekammerat, som også lige var blevet præst i Paris, og han var flyttet. Der er noget, der hedder Dansk Kirke i udlandet. Og så tænkte jeg, hvor er den danske kirke? Den fandt jeg så. Og der var godt nok en ung dansk præst, han var ovenikøbet ugift. Det blev jo meget interessant for mig, for tidligere kærester havde jeg kvittet. Og så var der et myldrende liv af danske unge. Unge piger, der var au pair, unge drenge, altså mænd, der var under uddannelse. Og de havde sådan en slags klub, og der var jeg jo med, og der havde vi et styrtende morsomt liv. Om dagen passede jeg børn og lærte også en lille smule fransk husholdning, men det, der optog mig mest, det var sådan set de der mange forskellige danske unge. Men altså, alting har jo en ende, så jeg sagde mit job op, og vi tog en styrtende afsked, da jeg fyldte 20 i Paris. Så jeg kan huske, at min 20-års fødselsdag, der havde vi lånt ambassadøren, han havde sådan et havehus, et stort havehus, hvor de holdt fødselsdag for mig. Stor fest. Og kan du huske noget om, hvorfor du sagde op? Jamen, jeg skulle jo hjem til Danmark. Fordi nu havde jeg jo været i Norge, og jeg havde været i Frankrig. Jeg synes ligesom, at nu blev det lidt alvor. Og jeg ville gerne hjem, og jeg havde en meget nær veninde i København, som jeg havde gået i skole med, da jeg var helt lille. Og hun var begyndt at læse til frøbellærerinde, altså på Frøbelseminariet. Det synes jeg lød så spændende, og jeg vil jo gerne arbejde med børn, altså professionelt. Min generation af kvinder, vi er jo ikke uddannet til ligesom rigtig at forsørge os selv. Vi blev uddannet til at blive gift og få en mand, og så have en mindre uddannelse, som vi kunne, hvis det skulle blive nødvendigt. Hvis manden faldt fra, eller der skulle ske noget. Så det var ligesom naturligt for mig. Enten bliver sygeplejersker, eller lærerinder, eller pædagoger. Alt sammen noget kvindeligt, som det jo stadigvæk er, kunne bedre det. Og så rejste jeg med sorg og jammer fra Paris og vinkede farvel til alle mine venner, og vi ses igen, og kom hjem. Og hvad skulle jeg lære? Jeg søgte ind på Frøbelseminariet, og der var der et helt andet miljø, og jeg blev optaget til min store jubel. Og det var slet ikke noget med kirkelighed, overhovedet ikke. Det var et kulturradikalt miljø, og det synes jeg lige præcis, at det trængte jeg til. Men komponisten, Bernhard Christensen, som spillede jazz, og litteraten Svend Møller Christensen og Jens Sigsgaard og en hel masse mere eller mindre venstreorienterede folk. Og jeg lukkede jo øjnene op og slog ørerne ud, fordi det var en ny verden for mig. Og der begyndte man jo også at blive lidt mere frigjort. Man sagde det ikke, men altså, man begyndte jo at røre mere på sig, også i forhold til de unge mænd og sådan noget. Så, og jeg lærte enormt meget. Der kom den nyere børneopdragelse, det blev man kaldte, jeg tror det hed en moderne børneopdragelse, hvor princippet var selvregulering, at barnet kom selv med noget og skulle ligesom udfolde sig. Det var ikke ligesom et blødt ler, at man skulle forme, men barnet havde selv noget. Og det tiltalte mig meget. I grunden passede det meget godt til min
barndoms. Altså, så fik vi jo også lov at være hjemme og udfolde os og udvikle os på hver vores måde. Så der kom jeg ind i et ungdomsliv og deltog i meget sjov. Men hvor boede jeg? Ja, det var jo problemet. For far og mor, de var jo på Strynø, og de var gamle. Og så kom vi igen til en af de fromme menighedsdamer fra København. En meget rig gammel dame, der var apotekerenke og boede i en kæmpe lejlighed på flere etager i Bredgade. Og hun sagde, ja, hende måtte jeg da godt bo hos og få mad og alting. Og hun havde 2 værelser, og et fik jeg til soveværelse. Det var godt nok små forhenværende pigekamre. Og jeg skulle ikke lave noget i huset. Jeg fik kost og logi, kvitterfrit i 2 år, og mens jeg uddannede mig. Og det var jo prægtigt for mig. Jeg var også dybt taknemmelig, tror jeg nok, i hvert fald. Jeg synes, jeg havde medvind. Det havde jeg også. Jeg så meget lys på livet. Og så blev jeg så uddannet børnehavelærerinde, og var meget glad for den uddannelse, og det optog mig enormt meget. Jeg tror også, at jeg har været en rimelig god studerende, eller elev, som det hed dengang. Og så forstanderen spurgte mig, han som senere kom til at hedde rektor, Jens Sigsgaard, han sagde, kunne du ikke tænke dig at blive her hos os? Du kan være min privatsekretær. Jeg laver jo en del børnebøger. Det er ham, der har skrevet Perle alene i verden, og han havde meget at gøre sådan med børnekultur. Og dels så kan du hjælpe til på seminariet, og du er jo god til sådan noget at lege med børn og lave børnebeskæftigelse, så du kan undervise nogle timer. Så jeg blev lærer og sekretær på Folkeseminariet og kom ind i det der herlige lærerkollegium og var ikke mere end 22 år. Og jeg kan huske, det var pragtfuldt at tjene penge. Det var pragtfuldt at bo alene for sig selv. Jeg fik et værelse, hvor jeg boede alene og gå i teatret og gå ud med de forskellige, der inviterede mig. Og så deltagede jeg kom med i noget, der hedder Studentersamfundet, som er en slags parallel, men venstreorienteret organisation til Studenterforeningen. Og jeg var jo ikke student eller akademiker, så jeg fulgte jo altid med en af de unge mænd. Og der mødte jeg så min mand. Og han var venstreorienteret jurastuderende, og hans forældre var radikale. Jeg tror så selv, han var kommunist eller noget i den retning. Og vi blev jo så i hud og hast, og det var ikke fordi, det var såkaldt nødvendigt. Men han ville så gerne gifte sig. Han blev hjemme hos sin far og mor i lejlighed på Østerbro, og jeg boede på et lejet værelse. Og han ville giftes. Det ville jeg da også gerne. Så kunne man få sit eget sted. Og da der var gået 3 måneder, 3,5 måneder, så var vi gift. Og det var jo meget lidt sent. Men det viste sig nu at være et meget udviklende og interessant liv, jeg fik som gift kone. Og jeg blev fortsat ved med at arbejde, men jeg blev jo meget hurtigt gravid. Jeg blev gift, og nu er vi så i midten af det 20. århundrede. Og jeg tror nok, at
der må man sige, der holdt min ungdom op, i hvert fald, hvad jeg forstår ved ungdom, hvor man ikke har så mange forpligtelser. Vi blev gift. Jørgen studerede stadigvæk. Han skulle være jurist. Det var hans far. Og det var i grunden måske ikke hans interesse, for han var meget samfundsinteresseret og også lidt interesseret i de der nye tanker om pædagogik, der jo skulle forandre mennesket. Eller hvad han tænkte, det ved jeg ikke. Men, og jeg var jo pædagog og med på det der med de moderne skoletanker og den moderne opdragelse. Det var nu ikke, fordi vi tænkte på at få børn. Vi blev bare gift og fik en lejlighed. Og vi levede af den løn, jeg tjente på seminariet. Og jeg tror, Jørgen havde et studenterjob, men det holdt han nu ret hurtigt op med, fordi han skulle læse til eksamen. Så jeg var ligesom hovedforsørger, og så fik vi et job. Vi fik nogle penge fra Frihedsfonden, fordi Jørgen havde været i den danske brigade under sit ophold i Sverige under krigen. Vi var alle sammen mærket af krigen, og lettet over, lykkelige over, at den var holdt op. Men man var jo stadigvæk relativt fattig. Det har jeg i grunden altid været først, da jeg var barn der under dens økonomiske krise i 30'erne. Og under krigen var alting jo meget sparsomt. Så nu kom verden, og nu kom varerne, og nu kom børnene så for mit vedkommende, for jeg var jo sund og stærk og 22 år, og jeg blev meget hurtigt gravid. Det synes jeg jo var okay. Det var helt fint. Sådan var det bare. Og jeg arbejdede stadigvæk, og så kom barnet, og jeg tog, og det var Birgitte, og hun kom med på arbejdet. Jeg sad og ammede, mens jeg underviste, og endda eksaminerede. Og det var jo sådan jo et børnevenligt sted, for det var jo et børnehaveseminarium, og alle syntes, det var da fint og naturligt. Og vi var meget tilfredse og levede med i, hvad vi nu kunne af det liv, der skete, og hvad der stod i avisen. Vi begyndte med det samme at holde avis, for det ville vi gerne være med i. Men så blev Jørgen omsider færdig og fik næsten omgående et job. Og det gik jo så ikke i retning af jura, det gik i retning af pædagogik, for han troede jo, at han skulle være med til at forebygge ungdomskriminalitet og havde været interesseret i kriminologi og søgte et job som lærer på Nyborg Ungdomsfængsel. Og hvor skulle vi bo? Han flyttede straks derover og boede på et værelse, og jeg blev boende i København og passede Birgitte, når jeg ikke var på arbejde. Min mor passede hende resten af tiden, og det fungerede sådan set meget godt 2-3 måneder. Så fik vi byttet vores lejlighed i København og flyttede til Nyborg. Og i den periode havde jeg ikke nogen arbejde, for jeg var blevet gravid igen og havde dels et lille barn og et i maven. Og så fødte jeg i Nyborg, det var en hjemmefødsel, og jeg var meget glad for det barn. Jeg synes, det var helt fint, jeg ville gerne have mange flere. Men på en måde synes jeg, det var lidt underligt at være hjemmegående, men jeg var jo glad for husholdning, så det var da også dejligt, og vi tjente jo sådan almindelige penge. Jeg ved ikke, vi har aldrig haft for mange, synes jeg. Men så blev Jørgen, han var lidt af en urolig sjæl på det tidspunkt, og han ville måske tilbage til København. Og så var der et andet job inden for den pædagogiske genre, som forstander for et ungdomshus, og det smagte jo altid af fugl, og det skulle det jo også gøre, altså forebyggelse af ungdomskriminalitet. Det var i begyndelsen af 50'erne, da man var begyndt med rock and roll optøjer i København, og nu skulle der jo gøres noget for ungdommen. De skulle have nogle mødesteder, det man kaldte det varme gadehjørne. Og det fik han så. Og det var et ret stort ungdomshus i Brønshøj Husum, hvor jeg selvfølgelig billigede, det gør en hustru jo det. Jeg synes, jamen, det var så i orden. Men nu havde jeg jo 2 små børn. Birgitte var endnu ikke fyldt 2, da Sanne kom. Og
jeg ville jo gerne være med og lave et eller andet, så vi fik os organiseret i en lejlighed, hvor vi havde et ekstra værelse, så jeg kunne være med om aftenen i den der ungdomsklub. Og så fik jeg jo hænderne fulde og begyndte at interessere mig for de samfundsforhold, hvor de der unge mennesker levede. Og det havde jeg meget fornøjelse af. Ikke mindst, da jeg kort tid efter blev optaget på den sociale højskole som studerende og lavede nogle større opgaver om ungdomsklubben, hvad det i grunden var for et apparat og instrument. Nu var det i forvejen egentlig ikke kriminalitetstruede unge, men for en stor del sådan pæne unge Brønshøj-drenge, hvor halvdelen var i læger, og resten var arbejdsdrenge, og man begyndte jo at tjene godt, og kvinderne begyndte at arbejde med ude. Og det synes jeg jo var dybt interessant. Jeg var meget optaget af at gå på den sociale højskole. Alt hvad jeg lærte, det er ikke mindst den lovgivning, der gjaldt på det sociale område, som det her jo var, selvom det var inden for en pædagogisk ramme. Så jeg arbejdede med der en række år, jeg tror det var 6 år, og fik jo almindelig løn, og børnene havde jeg om dagen, og så var jeg med i det arbejde om aftenen, og så blev Københavns Kommune jo så åbenbart opmærksom på, hvad der skete derude, for det var rigtigt, synes jeg i grunden, rimelig godt arbejde, altså en slags pionerarbejde med ungdom. Og så spurgte de så, om vi ikke kunne tænke os at arbejde sammen. Det foregik parvis, altså vi blev ansat som par på et stort børnehjem, der lå uden for København. Et stort, flot sted, der hed Nærupgård. Og det synes vi jo lød godt, og det var interessant, og der kunne vi bo, og jeg kunne få en masse medhjælp, og så være med til det derude. Meningen var jo, at jeg skulle være det, der hed medhjælpende hustru, eller hvad det hed. Det ved jeg ikke rent formelt, men jeg skulle i hvert fald lede husholdningen. Det var et stort sted med flere steder, hvor børnene voksede op, og der var 56 børn, og meget lidt personale ud over det praktiske. Det var der forresten heller ikke ret meget af. Men tiderne var gode, og pengene flød, og Jørgen var virkelig god til at administrere. Så vi fik bygget det op på en helt anden måde. Der var jo sovesale med jernsenge, og børnene lå om natten i sådan nogle hospitalskjorter, hvor Københavns Kommune var stemplet på ryggen. Og det foregik sådan meget på rækker og geled og ordentlige forhold. Men der var jo den fordel ved rammerne, de pædagogiske rammer, at børnene gik i de lokale skoler. Så sådan set skulle man kunne opbygge et normalt børneliv. Og så fik vi jo så bevillinger, så vi byggede om, og vi købte tøj, og vi ansatte personale, også uddannet personale, for så begyndte der at komme personale. Jeg tror også, rygterne gik lidt også om os, at det var et sted, hvor der skete noget. I hvert fald havde vi masser af udenlandske studerende og besøgende. Og der var Sanne jo en lille pige. Hun var kun 4-5 år. Hun har været 5 år, og Astrid skulle begynde i skole. Og så valgte vi også en lille friskole, som var ret kendt i sin tid. Den lille skole, hvor børnene fik så den moderne undervisning, vi synes var rigtig. Og der begyndte Birgitte, og Sanne blev, jeg vil ikke sige passet, for hun gik jo og fik stor inspiration af en meget dygtig børnehavelærerinde, vi havde, som lavede en lille børnehave for de mindre børn om dagen. Ellers var det jo meget barneplejersker. Og der synes jeg, vi havde en meget frugtbar tid, fordi netop, at vi havde råd til at etablere det og lave relativt små børnegrupper med 8 børn og 2 pædagoger, en mandlig og en kvindelig, og bygge noget familieagtigt op. Det var det jo ikke, for vi skulle respektere, at børnene havde deres familier. Og der fandt jeg så lejlighed til at folde mig ud i, for det første at lave journaler for børnene, og for det andet at få mig noget timearbejde som socialrådgiver, hvor børnenes hjem og baggrund blev besøgt. Og det var jo en sølle baggrund, de børn kom fra. Der var mange familiegrupper, eller børnegrupper, som kom, søskendegrupper, som kom
fra ødelagte familier på en eller anden måde, ellers også meget socialt derangeret. Og vi havde et knaldgodt samarbejde, og efterhånden med konferencer og sådan et godt stykke fagligt arbejde, som man jo hørte om, så jeg blev bedt om at komme og undervise på seminarier og holde foredrag rundt omkring. Og jeg tror nok, jeg var som en fisk i vandet, også fordi jeg synes, storhusholdninger er fantastisk fascinerende. Det er jo sådan nogle, der skal jo altså virkelig både produceres mad og holdes pænt og rent og hyggeligt for børn, så når de kom hjem fra skole. De fik en god modtagelse af de voksne, og vi lavede alle talt mange sjove ting med dem. Det synes jeg, og først og fremmest en god hverdag, hvor vi jo så brugte, kan man sige, kulturelle aktiviteter og oplevelser som en slags opdragelsesmiddel, det vil sige vi havde en del traditioner, og det lagde børnene vægt på, fordi i deres totalt forvirrende liv, hvor intet havde været forudsigeligt, ikke engang at man fik mad, og man vidste ikke, hvor ting var. Vi sørgede for sådan set, at der var orden. Man kunne altid finde, at saksen lå i den skuffe og sådan noget, bare for at sige, at det skulle være genkendeligt, og der skulle være ting, der skete, som børnene kunne efterhånden gro ind i en form for rytme. Og de har bagefter en del af den fortalt, for jeg har kontakt med nogle af dem også nu, at det var noget helt nyt. Og vi fik kontakt med forældrene og havde nogle store forældredage, hvor børnene optrådte, og hvor skolelærerne kom. Og jeg synes, det fungerede rigtig godt. Og vores egne børn, de blev jo store og voksede til, og de klarede turen til skole. Det kan jo godt være kompliceret for børn. Og så synes vi efterhånden, at nu var børnene vokset til, og det var jo i grunden en lidt mærkelig tilværelse, de havde, hvor de var inde og spise i en spisesal sammen med de andre børn. Og de boede dog sammen med os i en lejlighed. Men så fik vi jo bygget dette her sommerhus. Vi købte et stykke jord op ved stranden, som vi har set nu, og byggede et træhus. Og det var sådan en lille knaldhytte med køjerum og den slags ting. Og der havde vi så nogle pragtfulde ferier og weekends, hvor børnene også kom til at lave mad og lege og rode og alt det der, som børn jo gør. Men så blev jeg efterhånden så glad for at lave noget andet, altså at undervise og arbejde på seminarier, at jeg blev bedt om fra pædagogseminariernes side, der var ikke så mange, det var børnehave- og fritidspædagogseminarierne, om at gå ind i en stilling, den blev stillingen, eller hvad kan man sige, seminarierne var fra at være en slags private. Det var sådan, man betalte for at gå på seminariet. Inden for visse, kan man sige, pædagogiske skoler. Der var Frøbel, og der var Montessori og sådan noget. Det var meget, meget fagligt. Nu blev de et offentligt anliggende, for det, man åbenbart ret sent havde opdaget ude i samfundet, det var jo, at kvinderne var begyndt at arbejde ude, og der var ingen børneinstitutioner. Og så sagde staten, nu må vi have etableret et offentligt uddannelsessystem for pædagoger. Og det blev jeg så bedt om at være med til at skabe og lave en lov, og også gøre uddannelsesstederne gratis. Ja, det var jo ikke mig, det var jo den offentlige stemning, at seminarierne skulle ligesom universiteterne være gratis og være videregående uddannelse. Det kæmpede jeg en del for, fordi nogen, især kommuner og amter, ville gerne gøre den sådan en slags ungdomsuddannelse. Og jeg var jo vant til, at det var voksent arbejde og opdrage børn. Og det var ikke noget, man skulle sætte teenager til at have ansvar for, selvom vi jo altid har haft medhjælpere i børnehaverne. Men så holdt jeg op som medhjælpende hustru, eller hvad jeg var, og sagde op på de seminarier, hvor jeg underviste, og så kom jeg ind i Undervisningsministeriet. Der var vi i 1968. Det år af alle, hvor uddannelsesrevolten brød ud,
og den gode, rare, radikale Helge Larsen var minister, og studenterne råbte og skreg og ville have selvstyre, eller hvad det var, de ville. Og der var demonstrationer, og jeg så jo til med store øjne. Men jeg synes alligevel, det var vanvittigt spændende, og jeg synes, det var en meget frugtbar tid. Jeg ville ikke have undværet ungdomsoprøret, for der begyndte man jo at stille spørgsmålstegn ved den ordning, vi havde haft i det hele taget. Og det første, vi havde lært under krigen, det var jo, at demokratiet stod over alt. Men det var der ikke på ungdoms- og børneområdet. Så det passede i grunden godt med min indstilling, at børn skulle have en vilje, og de skulle have en vis frihed. Så jeg kastede mig med fynd og klem ind i det arbejde, og der kom min socialrådgiveruddannelse med meget til gode. For jeg havde lært noget om love og deres opbygning og deres administration, og hele hvordan systemet fungerede. Det tænker man jo ikke over, når man er ung børnehavelærerinde og elsker små børn, og jeg kommer ud på et børnehjem og skal sørge for, at de får tøj og mad. Men det blev måske nok min største, kan man sige, ja, jeg har aldrig kunne lide ordet karriere, men min faglige udfoldelsestaburet og sidde på den og være med til, fordi det hele forandrede sig jo i og med, at børnene kom på institution. Og man begyndte jo også at stille spørgsmålstegn ved, hvad er det for et børneliv, vi giver børnene? Hvor skal de være? Er der nogen, der har forstand på opdragelse? Før havde man jo haft husmorudsendelser i radioen, eller lavet en slags folkeoplysning. Det var jo meget med mad og ernæring, det var jo også vigtigt. Men nu begyndte man så at interessere sig for familiernes opdragelse, og hvad er det for en kultur børnene skal leve i. Og ikke mindst, hvad er det for sociale forhold, vi byder de dårligt stillede børn. Og der blev så sat forskellige store politiske initiativer i gang, både i Europarådet og i Nordisk Råd, som nedsatte en forskningsgruppe, for i virkeligheden viste det sig, at vi vidste umådeligt lidt konkret om børns opvækstvilkår. Der var jo kun statistisk ordbog og sådan noget at slå op i, men hvordan det i grunden foregik, og hvad forældrene planlagde om deres liv og sådan noget, det vidste man jo ikke. Og så blev jeg leder, fordi jeg havde den stilling, jeg havde i ministeriet, af sådan en forskergruppe. Og det var dybt interessant. For dels blev der også afsat bevillinger til at undersøge børns vilkår. Og mens vi sad der med de der meget inspirerende mennesker, der af sig selv var begyndt at undersøge børns vilkår ude på universiteterne, så kom vi så til at se til, at der er i hvert fald nogle ting, vi ved, og der er også nogle ting, vi skal vide, som blev sat i gang af projekter. Men først og fremmest mangler vi egentlig en politisk samlende målsætning, eller hvad man kan kalde det, med hvordan børn skal leve. For alting var jo delt op i sektioner over børneforholds, boligforhold, og der var deres økonomi, og hvad med børnetilskud, eller skulle der være skattefradrag og sådan noget, en hel del ting omkring det økonomiske. Men så kom jo også, hvor skulle børnene være, og hvem skulle tage sig af dem, og var det overhovedet godt at gå på institution. Der udbrød jo så en stor ideologisk strid, og det endte jo så med, at vores diskussioner og al den opmærksomhed, der var i offentligheden, at den udmundede i oprettelse af en regeringskommission om småbørn. Og det var i grunden den der forskergruppe, som jeg havde fornøjelsen at være med i, som bad om at få samlet den viden, man havde. Og den børnekommission var nok et vendepunkt i mit liv, eller et centralt punkt, fordi jeg blev næstformand, og det vil sige, at jeg sådan set skulle lede det og administrere det, og sørge for fremdriften, for vi skiftede hele tiden formand. Først var det en professor, så blev hun minister, så blev det en så blev det Lone Dybkjær, og så holdt hun op, fordi hun kom ind i Folketinget, hun blev genvalgt, og så var det en tredje. I hvert tilfælde, det optog mig jo enormt meget, og vi udgav store betænkninger,
og der kom jo også en masse ud af det. Men imens sker der jo noget, for det er jo ligesom den offentlige side, som optog mig. Men imens sker der jo noget. Jeg var jo nok begyndt på det personlige plan at interessere mig mere for de store linjer i samfundet, end, jeg vil ikke sige end familien, for den har altid optaget mig. Men jeg kunne se, at børnene begyndte at blive store, og Jørgens og mit ægteskab gik ikke så godt. Det var nok derfor, jeg gik ind på den sociale højskole og ville lære noget mere. Jeg burde nok have tænkt på det tidligere i mit liv, at det galt om at virkelig lære noget. Men det har jeg så ikke gjort, for det lå jo ikke i den kultur, jeg var vokset op i, at pigerne skulle lære så meget. Eller gå ind i samfundet. Og pigerne blev jo store, børnene kom i skole, og de levede sådan set et godt barndomsliv. Og jeg tror i grunden, at det job, de hver for sig har valgt, hænger sammen med, at de er opvokset igen, sammen med andre børn, der havde haft det hårdt, og som måske også havde det hårdt. I hvert tilfælde havde de begge to været meget socialt interesserede og blevet politisk interesserede. Og det blev man jo også efterhånden, for der skete jo så meget med det politiske liv. Den kombinerede faglighed, som jeg havde erhvervet mig, den prøvede jeg jo at udvikle. Og jeg synes, det var dybt interessant, dette med, at kvinderne gik ud og arbejdede. Og det var jo ikke længere, men dengang var kvinder jo lige en slags arbejdskraftreserve, der gik ud og tog job efterhånden, som de kom eller gik. Men nu begyndte de jo at ville uddanne sig, og det er jo blomstret op fuldstændig nu, at kvinder har opnået den status, delvis i hvert fald. Og kvindebevægelsen i 70'erne var fantastisk sjov at være med til. For det var jo også mine børns tid, hvor de gik til de store møder, og der var demonstrationer og optog, og folk klædte sig mere eller mindre kulørt og spraglet. Og jeg levede i grunden godt med det, fordi der var store forandringer. Alle de sociale love blev ændret i bistandsloven, og jeg blev indbudt fra ministeriet til at deltage i udviklingen af udformning af en ny skolelov. Det var så en større skolereform, hvor man lod skolen gå op til 9. klasse, og med direkte forbindelse højere op i systemet, og det var jo selvfølgelig af sociale grunde. Og jeg tror, vi alle sammen havde det godt med, men Jørgen og jeg, vi havde det måske mindre godt. Det var ikke sige, at vi havde det disharmonisk, men det gik ikke særlig godt. Så vi holdt op på børnehjemmet. Jørgen fik et job som seminarierektor, og vi flyttede ind i en villa i Virum. Og det var alt sammen velordnet og veløkonomisk. Nu var vi jo kommet ind i 60'erne, og der skete jo en meget positiv økonomisk udvikling i samfundet. Og jeg synes jo, at 70'erne og alt, hvad der skete, også pegede fremad. Selvfølgelig havde den kolde krig sat sit spor, men man havde vendet sig til den konfrontation i det internationale billede. Det var noget, man, jeg ved ikke, levede med eller balancerede med. Jeg var med i en masse internationalt arbejde, fordi alle steder, i Europa i hvert fald, og til at begynde med også i andre lande, begyndte den samfundsmæssige udvikling med en ændret struktur med familierne og ændrede arbejdsvilkår. Det har jo altid hængt sammen, hvordan skal folk skaffe føden, hvad skal de leve af? Og vi fik jo også både føden og meget mere til. Det blev jo et overflodssamfund. Og det synes jeg, vi nød godt af. Vi havde en god økonomi, og børnene blev færdige, og de blev med skolen, de blev studenter, og begyndte så at læse henholdsvis psykologi og medicin. Men det skrændede mere og mere i vores ægteskab, og børnene levede jo deres eget liv med de kammerater, de nu havde, og de kærester, de nu havde. Så i begyndelsen af 70'erne synes jeg, at nu måtte der ske en ændring, og det var nok mest min beslutning, at jeg ville gerne prøve at bo alene. Og jeg fik en lejlighed inde i byen på Østerbro, den har jeg forresten endnu, og flyttede derind. Og det var i grunden ret hårdt for mig, fordi det var også min selvopfattelse af at tilhøre en familie og et hjem,
som blev rystet kraftigt. Men da vi nu havde sommerhuset, så overtog jeg det, og Jørgen blev boende i Virum, og pigerne begyndte på universitetet, og så prøvede jeg, da jeg jo også havde det relativt godt økonomisk, at ændre vores sommerhus, og tænkte, det her, det kan så være samlingssted for børnene. Og det blev det så i allerhøjeste grad, for vi fik bygget sådan en lille fløj, hvor børnene kunne spille deres meget høje musik, og jeg kunne sidde her fredelig og rolig. Og senere, hvor forældrene kunne sove i fred, og jeg kunne more mig heroppe i hovedhuset med deres børn, for de kom jo også. Og det blev et stort vendepunkt for mig personligt at blive bedstemor og blive mormor. Jeg synes, det var fantastisk. Jeg var i en kort periode meget aktiv politisk, men det holdt jeg op med også, fordi jeg fik så travlt med det faglige. Og vi fik også nye ministre. Jeg må sige, at jeg havde en lidt svær tid under Bertel Haarder i ministeriet. Jeg respekterede ham meget. Det er jo klart, man er jo embedsmand. Og det er jo først og fremmest at betjene de politikere, man nu har. Og de er jo valgt af folket, okay. Men jeg brød mig ikke om den politik, blev ført. Dengang var børnehaverne under Socialministeriet. Og jeg har gjort meget for, at det skulle opfattes som en ren pædagogisk institution. Og nu har man jo også i offentligheden og i den faglige bevidsthed forstået, at børns personlighed dannes længe før de kommer i skole. Men det har jo så været en del af den almindelige politiske udvikling fra gammel tid. Det er jo kun 200 år siden, vi overhovedet fik en skole, en almueskole. Og tiden må jo gå. Men jeg synes, det var spændende at være med og i det hele taget at forme børns udvikling. Kvinderne, de skulle nok klare sig. De fægtede sig jo frem, og det gør de stadigvæk. Og jeg synes, det var vigtigt, at de også fik deres plads, selvom det er meget svært. Og det er stadigvæk et meget stort punkt, hvordan man skal forene familieliv og arbejdsliv. Men jeg blev jo også ældre. Jeg blev midaldrende og mormor og levede det embedsmandsliv, som jo hører med, hvor man også skal forvalte love og tage de problemer, der nu opstår. Og der opstod problemer, ikke mindst da man kom ind i økonomiske vanskeligheder og med snævre bevillinger og skulle skære ned på alle de seminarier, jeg havde været med til at oprette. For jeg synes, det vigtigste for mig, trods alt, bortset fra mine egne børn, det var jo, at der blev uddannet nogle mennesker, som vidste, hvad de havde med at gøre. For små børn er jo nogle sårbare, skrøbelige og meget vidunderlige mennesker. Og så kom jo 80'erne, fattig 80'erne med Schlüter og den regering. Og jeg synes, vi fik en rimelig god gænge i børnepolitikken, og man så, at det interesserede kommunerne. Det var jo også en vigtig ting for mig at være med, da kommunalreformen i 1970 blev lavet, for det var en helt anden opgave, eller helt andre opgaver, kommunerne skulle løse. Det synes jeg var meget spændende at være med til. Jeg flindrede jo rundt i landet og var samtidig i Jylland flere gange med fly for at holde foredrag eller deltage i møder. Og jeg boede jo stadigvæk alene og havde det godt med det og var gode venner med Jørgen. Og han fandt sig en ny kone, og det var alt sammen i hvert tilfælde på plads så meget, som sådan noget kan blive. For så levede vi jo med børnene, og vi havde stor fornøjelse af at være sammen. Det har vi altid haft. Og jeg er glad for, at der er sådan en harmoni imellem os med hensyn til, altså det synes jeg stort set. Selvfølgelig kan vi have nogle forskellige synspunkter og meninger, men jeg synes, at vi ligesom trækker på samme hammel i den forstand, at jeg kan forstå, hvad mine børn laver, og jeg kan også forstå, hvad mine børnebørn laver. Og jeg har aldrig haft lidt svært ved at vende mig til den nye verden. Ret sent, efter jeg var blevet pensioneret, fik jeg jo lært noget om EDB.
Og det var noget af en oplevelse for mig. Det var et af mine børnebørn, som synes, det var vanvittigt spændende. Det synes jeg ikke, men jeg ville da gerne se, hvad det var. Og vi fik så købt en computer, og der var jeg jo som sagt gået på pension og søgte Velux-fonden og fik penge. 17.000 kroner kostede en computer dengang. Og så langt rakte min pension jo ikke. Men så begyndte jeg at skrive og har haft sådan en passende afvikling. Jeg blev pensioneret som 63-årig, fordi stillingen simpelthen blev nedlagt. Man ville kun have djøffer i ministeriet. Og jeg tilhørte jo en anden gruppe, altså humanister, det skulle de ikke bruge. Men så afviklede jeg sådan stille og roligt efterhånden de gøremål og de udvalg, og jeg sad i nogle råd rundt omkring og fik også skrevet lidt. Og ja, det jo endte jo med, at børnene og børnebørnene voksede op og selv dannede familier. Og det var jo noget af en omvæltning for mig, men meget, meget spændende og meget sjovt at se disse små oldebørn. Og rent fagligt vil jeg stadigvæk sige, at de interesserer mig dybt. Men jeg følger jo ikke med, hverken i det sociale eller pædagogiske. Der er jo kommet en masse forskning. Og nu er jeg jo så ved at blive en gammel kone. Og det synes jeg er lidt af en overraskelse. For der er jo mange ting, som jeg før gjorde fuldstændig hurtigt og nemt, som nu koster mig besvær, og som jeg skal vende mig til, at jeg ikke kan gøre og må opgive. Helbredet bliver jo ringere på en eller anden måde, så får man ondt hist og pist og får medicin og får anfald af underlige ting, men jeg synes, jeg har et rigtig godt liv, og jeg har især haft det umådeligt godt. Så jeg ved ikke, hvad jeg mere skal sige. Skal vi ikke slutte? Jo, der er måske nogle ting, som hvis jeg må spørge lidt, Ja, nu. så kan du, Der er jo huller i det. så kan du sådan svare sådan, så kort du nu kan. Der var, hvad var det, jeg tænkte? Jo, der var for første akt, hvis vi skal kalde det det, der var vi begge to enige om, at der manglede lidt beskrivelse omkring din mor. Hvad hun var for en dame. Ja, og det er også meget forkert, at jeg ikke har omtalt hende meget, fordi hun har selvfølgelig spillet en stor rolle og været den faste figur, hvor alle andre for rundt, og der skete alt muligt. Der har hun jo været et meget stilfærdigt og meget kærligt menneske. Hun var jo meget bundet til jorden, og hun var jo landmandsdatter og var meget bundet til naturen og holdt undrede sig over meget af det, der skete. Og hun fulgte også med. Så jeg tror, det var en overenskomst mellem mine forældre, at hun skulle passe den hjemlige forretning og klare sig med de penge, hun nu havde eller fik på det tidspunkt. Men da min far endte med at blive stærkt slidt og til en vis grad misbruger, og det kan jeg ikke sige med helt sikkerhed, men jeg tror, det hænger sammen med, at i gamle dage, der skrev folk rask væk sovemedicin ud. Altså, så han skulle have stimulans på den ene eller anden måde, og tog Mecodrin om dagen, da han var i fuld vigør og skulle ud og slås både for fædrelandet og i kulturen. Og det blev han mærket af som gammel, og hun måtte nærmest være plejerske for ham, da de blev pensionister. De døde begge to ret unge, men hun var præget af den der omsorgsopgave. Det var en meget dominerende træk hos hende. Men hun var også interesseret i kultur. Jeg kan huske, hun var meget optaget i en sortsangerinde, Marian Anderson, hvor hun altid gik til hendes koncerter. Og hun synes også, hun havde også andre kvindeforbilleder, kan jeg huske, da jeg var stor pige. Der var hun optaget af fru Chiang Kai-shek, så jo stod ved sin mands side på en vist meget konservativ fløj imod Mao, og rejste rundt og skaffede penge til sin mands. Altså hun synes det der med at være en stærk kvinde ved siden af sin mand, det har hun nok anset for at være et forbillede. Og
Men ellers tror jeg, hun var en almindelig dansk kristen kvinde. Hun var meget from og meget arbejdsom. Og for så vidt var hun meget smuk, synes jeg, nu bagefter. For dengang synes jeg, hun var lidt gammeldags. Dengang gik damer jo med hatte eller hovedtørklæder. Man kunne ikke gå utildækket på hovedet som kvinde. Og hun trivedes måske kun behersket med et byliv, hvor hun sådan skulle være pæn dame, og der kom andre damer til te og sådan noget. Jeg tror, hun havde det bedst med sådan en myldrende børneflok og et liv med stor husholdning og bageri og behandling af slagtemad og syltning og ture. Men jeg har aldrig set hende lege, og det er sjældent, hun har sådan taget sig personligt af mig og læst historier for mig. Men hun har altid været en meget stærk figur i familien, fordi hun var der. Altså det er simpelthen et spørgsmål om at være til stede og høre efter. Og så lå hun jo med, når vi andre grinede, og synes jo, det har været sjovt, og de børn, de var jo flotte og søde, og hun passede os godt. Men nu bagefter, jeg ser jo dagligt på hendes billede fra min seng hjemme på Lyngbyvej, og tænker på, hvor var hun dog sød, og hvor betød hun meget for os. Man må jo tænke på, at hun levede jo det meste af sit liv. Nej, det er jo ikke rigtigt. Men 17 år af sit liv brugte hun jo til at avle børn. Og det der at reproducere, også rent fysisk, den kommende slægt, det tager jo også fysiske kræfter. Så jeg synes, at hun blev relativt tidlig gammel, men var jo meget til stor hjælp, da Birgitte var nyfødt, og hun var lige blevet enke. Så jeg synes nok, at jeg er faktisk ret stolt af hende, at hun har taget den tur med i tiden med, fra at være en stor, sund bondepige fra en rig bondefamilie, hvor hun kunne have været blevet gårdmandskone og siddet et eller andet sted. Og så tage springet, flytte ind til byen og deltage i alt det liv, som familien gjorde, og også den udvikling. Så det har været helt fint. Det, som har været det helt grundlæggende, og det er det jo for alle individer, det er jo ens barndom. Og jeg synes, det har jeg fået et stærkt grundlag, altså både med meninger og holdninger, men også hvor meget forholdet mellem mennesker betyder, og hvor stærkt et familieliv kan være i ens bevidsthed. Men jeg synes, at frihed er en grundlæggende faktor for mit liv, at man har fået lov at vælge så meget. Og jeg synes, det er vigtigt for et menneske, og det har bekræftet mig, at det tætte for, altså kærlighed og frihed mellem mennesker, det synes jeg er en meget vigtig ting. Og det er de øjeblikke, jeg har haft, som har været store. Det har været stort for mig at få mine børn. Det har været stort for mig at opdage, at jeg hørte hjemme i et samfund, der var så pulserende, og hvor man har været med i en strøm, og ikke bare fulgt med, men også kunne være med på deltage. Jeg synes, arbejdslivet er meget vigtigt, og derfor så påskynder jeg meget, at jeg har været med til det. Men jeg synes også, at det kulturelle liv er vigtigt. Jeg synes, musikken er meget vigtig. Det har jeg slet ikke nævnt. Og jeg har læst meget, men jeg synes, jeg har været lykkelig mange gange. Og jeg må sige, der har selvfølgelig også været skyggesider. Jeg har da også været ked af det nogle gange. Rigtig ked af det. Og jeg har været vred nogle gange. Men det var mest, når tingene ikke gik, som jeg synes. Det er jo klart, hvis man ikke får sine behov imødekommet. Men det gør jeg nu. Jeg synes ikke, jeg kan se det i perspektivet af et meget langt liv. Der kan jeg ikke ønske mig mere andet, end vi stadigvæk må have det så godt sammen, og at børnene må have det godt. Det er meget vigtigt. Altså, det er fuldstændig afgørende, at de unge kommer godt fra start. Og jeg synes, det er et godt sted at bo i det her land. Jeg synes, det er gode betingelser, men det er jo ikke noget, man kommer gratis til.
Og det skal man være, synes jeg, meget bevidst om, at det skal hele tiden enten gøres bedre eller holdes fast. Nu er jeg ikke sådan et meget nyskabende menneske. Godt. Nu er det lukket. Nej, det er der ikke. Nå. Nej, men jeg holder meget af traditioner, og jeg tror, at altså den måde, man har levet på i Danmark, hvor man siger, at vi er et lykkeligt folk, og hvor man har størstedelen af befolkningen, der er stille og fredelig og politisk en vis balance, og man har en religiøs baggrund at ty til, hvis man synes, ja, nu er jeg ikke særlig religiøs, men jeg holder meget, meget af alt, hvad der er skabt. Og jeg holder også meget med af de kristne principper, hvis man ellers kan leve op til den. Men jeg synes, tolerance er vigtig. Fantastisk vigtig. Altså, man må lade folk vælge den vej, de vil. Og det synes jeg selv har fået lov til. Og det synes jeg i al beskedenhed, jeg selv har været med til. Og især synes jeg, det er vigtigt, at det enkelte individ får lejlighed til at føle, at det er godt at være menneske. For det er jo nok, altså det menneskelige, det almenmenneskelige, at leve livet, det synes jeg jo er fantastisk vigtigt at tænke på. Og det gælder jo hele jordens befolkning. Og der er det jo en ynk og elendighed, hvordan det slår til ude med fattigdom og krig og sådan noget. Og det kan jeg græmme mig over, at det ikke er lykkedes at få hold på de der ting. Men ja, det bliver jo ikke, altså nu kan jeg jo ikke gøre noget andet end at give penge til Læger Uden Grænser og sådan noget. Nu kan jeg jo ikke noget andet end at være sammen med jer, og I er så søde og dejlige. Og det er jeg dybt taknemmelig for. Det at blive bedstefar eller bedstemor, det er simpelthen smørcremen. Det er så vidunderligt at se sine egne børn blive forældre. Men når så de kommer, de børnebørn, så glemmer man jo alt, fordi de er så skønne. Men de små nye oldebørnene, dem iagttager jeg med største fornøjelse, for nu skal jeg jo ikke gøre spor, jeg skal ikke engang være bedstemor eller noget. Men nu kan man bare sidde og kigge og synes, de er vel nok interessante. Og det synes jeg er spændende at se, på hvilken måde de reagerer. Det har jeg meget fornøjelse af, også fordi jeg lidt ved om, hvad der sker i hovedet på den. Man ved jo ikke nok. Neurologien er jo ikke nær udviklet nok til, at man kan fortælle, hvad et barn oplever. Men jeg synes, det mest vidunderlige af alt, det er sprogudviklingen. Jeg synes, det er fantastisk, når sprog og begreber begynder at knytte sammen, om jeg så må sige, et menneske ved at kommunikere. Så det har været en stor fornøjelse, både menneskeligt, men følelsesmæssigt også. Der er jo ingen af mine søskende, der er blevet skilt, så det har ligesom ligget udenfor. Jeg troede, man bandt sig for livstid, og vi blev jo kirkeligt viet og alt sådan noget. Så ligesom fortrudt det har jeg ikke, men jeg har sørget over det. At det var noget, jeg ikke kunne opleve eller gennemføre. Og på den anden side havde jeg jo været glad over. Jeg synes, det var altså en god, rar forandring for mig. Men det har selvfølgelig af og til været lidt ensomt. Så har jeg haft gode venner og enkelte kærester, men det har ikke... Altså jeg synes, det vigtigste er, at hjem er rammen om børns opvækst. Jeg vil ikke sige, at jeg har fortrudt ret meget, men der var selvfølgelig ting, man kunne have gjort anderledes, og man har dummet sig en hel del gange. Det har jeg i hvert fald. Men jeg har måske nok været ked af, at jeg ikke fik en større uddannelse. Jeg ville gerne have lært mere. Men på den anden side har jeg også lært noget praktisk, og det er jeg da glad for. Jeg kan både sylte og henkoge, og for den sags skyld tror jeg også godt, jeg kunne opdrage et barn. Men det er jo sådan nogle færdigheder. Du er også noget længere end de fleste, vil jeg sige, med det du har. Og været med til at kunne forme og skabe nogle rammer for utrolig andre mange mennesker, ikke? Jamen det synes jeg selv har været måske det mest spændende.
det er at tilhøre den store organisme, som samfundet er. Og der er det lille Danmark jo stor nok til mig. Men det er rigtigt, det er meget tilfredsstillende. Men altså, det bedste, det er næsten her at sidde ud over vandet, og så kommer der oldebørn og sådan noget. Så er det ligesom, at man kan ikke gøre mere. Jeg har heller ikke kræfter til mere. Jeg har altid haft god kontakt med mine søskende, venskabelig kontakt. Men først som voksen har jeg lært at påskynde dem og diskuteret med dem. Vi har udviklet os meget forskellige. Og nu hvor de er døde, nu savner jeg dem rædsomt. Det må jeg sige, der står de meget klart i billedet for mig. Men mere som en gruppe unge mennesker, der ligesom var meget engagerede, og som var... Der skete en forfærdelig masse med, og da jeg var barn, der var det jo bare meget spændende at fare rundt i huset og høre en sad og spillede, og nogen lavede noget andet, og de diskuterede, og en hel masse sagde vittigheder. Og det kunne jeg godt lide at være med i sådan et liv, hvor det var sådan nogle morsomme mennesker. Og jeg synes jo også, de var flotte jo. Og de har støttet mig igennem livet, når jeg synes, jeg var ked af det. Og særligt min bror Johannes, højskoleforstanderen, han blev en meget nær ven til mig. Og boede heroppe i sommerhuset mange gange, og også da han blev enkemand første gang. Søgte vi støtte hos hinanden, og der var jeg jo også alene. Han giftede sig så igen. Og der havde vi nok haft fælles anskuelser på mange områder, både om samfundet og var grundvigianer og medlem af Vartov valgmenighed og sådan noget. Jeg har født et, jeg vil ikke sige åndeligt fællesskab, for nu min næstældste bror, Harald, han brød jo meget tidligt ud og giftede sig på trods, mens han var student, og skulle nok selv forsørge en kone og melde sig ud af folkekirken, og det var jo sådan lidt med brask og bram. Men det var egentlig ikke i protest. Det var bare hans vej. Jeg tror ikke, nogen har kritiseret ham for det, men vi synes, det måtte han jo så gøre, hvis det var rigtigt. Og sådan har de forskellige udviklet sig forskelligt, men jeg har holdt meget af dem, og de betyder meget for mig. Som en, jeg vil ikke sige ramme, men de er jo altså med i billedet altid. Og som gamle har vi haft meget fornøjelse af hinanden. Så jeg synes, selvom det var underligt at være så mange børn, det var jo lidt pinligt. Det var ret pinligt, da jeg var lille, at sige, at jeg havde så mange søskende, der var kammerater hjemme hos mig. At så kom den ene eller den anden, det er min bror, det er min søster. Nej, altså. Og vi var jo også relativt fattige. Man arvede jo altid tøj, man fik jo ikke noget nyt. Men sådan var det. Og andre mennesker, de tænkte, at vi var nok fattige, så vi skulle arve deres tøj. Så fik man jo heller ikke noget nyt. Det er dejligt at være økonomisk uafhængig. Men det er ikke, fordi jeg tillægger det den store betydning. Jeg synes, nu er jeg ikke økonomisk uafhængig, men jeg har en lille pension. Jeg klarer mig godt økonomisk, og helbredsmæssigt går det lidt dårligt. Men jeg synes, jeg har de rammer, jeg har brug for. Mere kan man ikke forlange.